Hej til alle sammen og velkommen til. Jeg hedder Mathias, og i dag vil jeg gerne lave en bogmeldelse om den her bog. Den her bog er en bog, der handler om, hvordan man laver mad, og den hedder Drab som Slot fra Jotobro. Jeg har ikke lige bogen, så jeg er nødt til at printe ud, fordi jeg bliver nødt til at aflevere den. Den er lavet af Mads Bødker, og hvor Adam Prise og Henrik Jespersen fremtræder i den. Forlaget er Politikken, og det er første udgave og første oplag af bogen. Den er trykket i 2010, og der er 270 sider i bogen. Sproget er dansk, og genren det er en skønlitterær bog, realistisk. Den handler sådan bare lidt om mad generelt, udvikling af slottet på Drab som Slot. Jeg vil gerne selv være kok, så derfor valgte jeg at læse den her bog. Jeg kan anbefale den til folk, som måske gerne vil lave noget mad eller historisk, så er den her bog rigtig god, fordi den har en rigtig god historie. Historie bag den. Så slottet, det var for eksempel en gammel borg, som tyskerne opholdt sig i. Hvor det var, at de lavede nogle kanoner. Som man ser i dag, så er der nogle forskellige skudhuller, som de kunne sidde og skyde ud af. Forside, jeg synes det er en rigtig fed forside faktisk. Den er bare ikke så tydelig her, men man kan se nogle træer og nogle marker i baggrunden, og det er en sommerdag, og det er porten ind til slottet. Jeg vil gerne anbefale den her bog til folk, som godt kan lide at læse om historier, og jeg vil anbefale den, fordi at jeg selv synes, den er spændende, og den er tilpas for mig. Der er også nogle forskellige opskrifter i noget. Jeg synes ikke, den er god, fordi at det er ikke noget at råbe ret for det, jeg troede. Jeg troede, det var noget andet, end det jeg ville møde. Jeg troede, det ville være lidt mere madkultur, men det er det ikke så meget. Det er kun slottets historie. Men jeg valgte at læse den alligevel, for jeg synes stadig, det var lidt spændende. Ja. Ud af 6 stjerner vil jeg gerne anbefale at give den her bog 4,5, fordi jeg synes, den var rigtig god. Jeg synes, den var rigtig god, fordi den gav mig nogle gode interesser, at jeg skulle ud og lave mad derude. Så ja. Tak fordi I gad at se med. Hej.